man skal i hvert fald turde stille spørgsmålet, og det synes jeg er fair nok. Kan det virkelig passe, at europæerne er dårligere til at få idéer end amerikanerne er, hvis vi nu tager amerikanerne? Og det kan det ikke. Det er altså ikke noget, der tyder på noget. Nej, og faktisk er der noget, der tyder på det modsatte. Du lytter til Fremtidens Kapital. En podcast, der undersøger, hvordan kapital i innovation og vækst er med til at forme fremtiden. For kapital handler om mere end afkast. Den handler om at skabe udvikling, drive forandring og sætte retningen for, hvor vi bevæger os hen, lokalt og globalt. Denne podcast er produceret af Masanti Andersen Advokatpartnerselskab. Vi har et af Danmarks største teams dedikeret til rådgivning af kapitalforvaltere og investorer. I denne serie møder vi en række aktører, der hver især arbejder for et stærkere og mere innovativt Danmark. Vi møder dem, der tør satse, skabe og forme fremtiden, og dem, der på hver deres måde sætter sit præg på fremtidens kapital. Venturekapital, vækstkapital, risikovillig kapital, det er den form for kapital, der er med til at gøre idéer til virksomheder og forskning til løsninger. I dag taler vi om, hvorfor adgangen til kapital er afgørende for Danmarks vækst og innovation, og hvordan vi sikrer, at Danmark forbliver med helt fremme i de løsninger, der former fremtiden. Jeg er Julie Høj Nielsen, advokat og partner hos Masanti Andersen. Med mig i studiet har jeg nogle af de helt centrale aktører inden for venture- og vækstkapital. Erik Balk Sørensen, Chief Investment Officer hos Danmarks Eksport- og Investeringsfond, nærmere kendt som EIFO. EIFO er danske virksomheders fælles indgang til risikovillig statslig finansiering. Jeg har Søren Pind med mig i studiet, forhenværende minister og medlem af Folketinget. I dag administrerende direktør i Aktive Ejere, som er brancheforeningen, der samler hele økosystemet af aktive ejere og investorer i Danmark. Og sidst, men bestemt ikke mindst, Søren Møller, managing partner i Novo Holdings, nærmere bestemt Novo Seeds. Velkommen til alle tre. Det er en fornøjelse at have jer i studiet i dag. Vi skal jo ikke så frygtelig lang tid tilbage, måske til 2008-2009 deromkring, før når vi i Danmark talte om venturekapital, så kiggede vi over mod Silicon Valley, det var noget, der foregik i USA, til i dag, hvor vi jo har et økosystem omkring det. Erik, EIFO er jo en meget tæt aktør i venturekapitalmiljøet. Hvis jeg ikke husker forkert, kommer du selv med en baggrund som en, der har været med til at starte virksomheder, måske den gang, hvor vi i Danmark jo måske havde iværksættere, men ikke særlig god adgang til kapital, ikke rigtig noget netværk. Kunne du ikke starte med at fortælle lidt om, hvad er det for et økosystem omkring venture- og vækstkapital, vi har i Danmark i dag? Jo, det vil jeg gerne prøve, og tak fordi du nævner 2008, fordi det er ganske rigtigt det år, hvor jeg sammen med andre co-founder var med til at sætte flere selskaber i søen på et tidspunkt, hvor de begreber, vi taler om i dag, økosystem, founder, VC og sådan noget, det fandtes ikke i Danmark. Der blev faktisk nærmest kigget skævt på os, der forsøgte os med det. Stærkt inspireret af det, der foregik på den amerikanske side. Men når vi bevægede os rundt i Danmark, og igen, jeg minder om, København var jo ikke den attraktive by på det tidspunkt. Det er jo ikke så længe siden, men det var den faktisk ikke relativt til i dag. Så der er sket rigtig, rigtig meget. Heldigvis for også for Danmark på de her, lad os så kalde det små 20 år. I dag har vi et økosystem, hvor aktørerne er defineret. Vi ved godt i dag, hvad en founder er. Jeg ved, der er gået så vidt at sige, vi har også tv-programmer, som understreger den status, som founderne har fået, og jeg vil sige retmæssigt har fået. Så der er ved at opstå en kultur, hvor vi også måske ikke hylder endnu, men i hvert fald klapper af de mennesker, som tør løbe en risiko og tør starte virksomheder op. Det synes jeg er den afgørende forskel til 2008, som du nævnte. Så har vi en række aktører, altså bankerne forstår, hvad det her vil sige nu. Man kan diskutere, om de forstår det nok. Og vi har semi-institutionelle aktører. Vi har selvfølgelig VC-fonde og private equity. Så nu har vi opbygget den værdikæde, som vi alle sammen så misundeligt på, eksisterede på den amerikanske side. Og det har været
det har været interessant for mig at være med først på foundersiden i små 10 år, og dernæst at rykke over på, hvad kan man sige, over på økosystemsiden efterfølgende. Mm. Ja, og nu siger det her med, at man i højere grad hylder founders, så det er jeg fuldstændig enig i. Vi har jo stadigvæk i måske den brede offentlige forståelse, der er vi godt klar over, at når investorer investerer ind i noget, så er det for at få et finansielt afkast. Og vi forstår også, at kapitalfonde, det er det, de er sat i verden for at få. Hvorfor er det så, at det er vigtigt, at vi alle sammen forstår det her, er med på det? Hvorfor er det Christiansborg skal være med på det? Hvorfor er det private aktører skal være med på det? Altså, hvad er det for et samfundsmæssigt afkast? Hvorfor er det, at adgang til kapital er vigtig for Danmarks vækst? Forleden havde jeg Carl Johan Dalgaard, overvismand, inde til en samtale. Og han spurgte mig, om jeg vidste, hvad kapital var. Mm-hmm. Og så sad jeg og tænkte mig grundigt om, og jeg var trods alt direktør for hele den private side af kapitalen, ud over banker og pensionskasser. Så jeg tænkte, det kan jeg jo nemt svare på. Særligt med min landbrugsorienterede baggrund i Venstre. Det er jo noget med jord og bygninger og kontanter og aktiver. Mm. Og så sagde han, at det var rigtigt. Og i dag var det så 30% rigtigt. Og så sagde jeg, hvorfor er det kun 30% rigtigt? Det er fordi, kapital i dag består af 70% intellektuelle rettigheder. Og det kan for eksempel Kapitalfonden også se på deres balance. Og grunden til, det er vigtigt, det er jo fordi, at hele samfundets udvikling så baserer sig på 70% idéer, tanker, noget, der kan materialisere sig i noget større. Og hvis ikke man forstår det, så sakker man voldsomt lagt derud. Det var for mig et helt nyt perspektiv på det. Mm. Men altså, vores værdiskabelse består af 70% af dem, vi virkelig skal hylde som helte. Folk, som skaber noget, kreerer noget, får noget til at vokse. Og det, der er det, jeg er aldrig skræmt af fremtiden, men det, der er den store udfordring, særligt måske i dansk og europæisk perspektiv, det er, at man kan sige sig selv, at når man så skal udvikle de her intellektuelle rettigheder, så koster det mega mange penge. Og dem har de i Amerika. 70% af danske pensionskasseinvesteringer flyver til Amerika. Sådan er det jo slet ikke i Europa. Og derfor er det statslige engagement også livsnødvendigt. Men vi er også nødt til at finde på noget bedre. Er der grund til håb? Ja. Det her er stadig ungt. Altså Silicon Valley havde ikke ret mange kapitalfonde tilbage i 1980, december 80, da Apple gik på børsen og fik $1 milliard. Det var der så til gengæld 5 år senere. Rigtig mange. Og det er jo på grund af hele globaliseringen, den kapitalistiske revolution i realiteten, som er skabt siden 1980. Men vi skal virkelig være opmærksomme nu, fordi nu går den der hastighed enormt op. Og hvis ikke man sikrer, at mulighederne for at belønne kapital er til stede, så kommer det til at gå, altså så bliver det virkelig svært. Jamen, jeg kan også godt prøve at bidrage. Altså, for mig, der er, hvorfor skal vi overhovedet gøre det her? Det er, fordi det er det, vi skal leve af i fremtiden. Altså, det er lidt det samme, som det, du siger, Søren. At den slags virksomheder, som vi bygger op her, de består mere af idéer end hardware, kan man sige. Og det er virkelig der, man kan skabe meget værdi, som vi skal leve af i fremtiden, og ikke kun leve af på velfærdssiden, men også sørge for, at nogle af de teknologier, som bliver udviklet, også bliver forankret i Europa og i Danmark. Mm. Ja, nu siger du forankret, det bringer mig jo derhen, hvis vi kigger på det lidt mere modne del af venture-kapitalen, altså der, hvor virksomheden har brug for den der store skalering, altså at gå globalt, tage nye markedsandele, så er vi jo i Danmark og jo i virkeligheden i Europa også underkapitaliseret. Altså vi mangler den kapital. Det er svært. Nu har vi en Flatpay, vi har en Corti, vi har nogen, der snart skal rejse rigtig meget kapital forhåbentlig, og det skulle vi jo i Europa i Danmark gerne kunne løfte. Fordi hvad er det, der sker, hvis vi ikke kan løfte det? Altså samfundsmæssigt, hvad er det, vi mister? Jamen det vi mister, det er jo meget kort, at de idéer, som så ellers kunne være udviklet og brugt her, de forbeholdes nogle andre. Mm. Og indtil for nylig var det ikke noget, man behøver at bekymre sig om. Men med den situation, Europa står i, hvor vi lige pludselig oplever ikke kun et kinesisk pres, ikke kun et russisk pres, men nu også et pres fra den anden side af Atlanten, så er det afgørende, hvem der har adkomsten til idéerne.
Præsident Trump lægger jo meget vægt på en digital hegemoni fra Amerikas side. Mange af de idéer er opstået i Europa. Det var ikke et problem, da vi var rigtige venner. Jeg vil tro, mine tidligere kolleger inde på Christiansborg, efter det, der er sket med Grønland, efter det, der er sket med presse på Europa, de kommer ikke til at glemme, hvad der er foregået i Amerika de næste 20-30 år. Og derfor er det en udfordring strategisk. Det er interessant. Jeg stod her tidligere på morgenen over for mit team og talte om, at for et år siden kan jeg ikke huske, at ordet suverænitet overhovedet indgik i den her sammenhæng. Og nu taler vi om suverænitet alle steder. Også interessant nok ude i de fonde, vi investerede i. Så der er sket noget afgørende bare på et år, hvor vi er nødt til at forholde os til, hvad er det for nogle afhængigheder, der er? Hvad er det, der sikrer, at vi kan tilgå? Ikke bare udvikle, fordi det er svært nok i sig selv, men efterfølgende også at tilgå den teknologi, som er nødvendig for, at vi kan udvikle vores samfund. Ikke? Så hele grundlaget, altså det her, det er jo i virkeligheden et spørgsmål om at forstå innovation, hvilket er svært nok i sig selv, faktisk. Altså, hvad er det, innovation kan? Og jeg er i hvert fald meget inspireret af, jeg havde fornøjelsen af at have en længere samtale med Bill Gates for nogle måneder siden. Og det, der hans mantra er, at innovation will solve all the world's biggest challenges. Og det har jeg tænkt meget over. Og det har han ret i. Og så er vi tilbage ved udgangspunktet omkring IP og omkring de her grundlæggende idéer. Det er dem, vi skal sørge for at få fostret. Og hvis det, der så bare sker, er, at vi ikke er ret langt nede i den værdikæde, så ser dem flyve alle mulige andre steder hen og rodfæste sig, jamen så er vi jo lige vidt. Så det er en anderledes verden, vi lige pludselig skal navigere i, og det stiller endnu større krav om, at vi faktisk kan understøtte vores selskaber hele rejsen. Jamen, udover det strategiske, så er der selvfølgelig også hele værdiskabelsen. Ikke? At små virksomheder vokser sammen mellemstore, men mellemstore virksomheder vokser sig til store virksomheder. Og hvis ikke de har kapital til at vokse i vores region, så vokser de andre steder og skaber værdi andre steder. Så det hele hænger sammen. Men det er sådan, innovator die. Altså, det er om ikke den nye virkelighed, så den faktiske virkelighed. Og hvad der sådan tilføjer frustration, det er jo, at det er jo ikke, fordi Europa mangler kapital. Vi har da enorme mængder kapital, men den gør det, at den løber hen, hvor det bedst kan betale sig for den at være, og hvor risiciene er mindre. Og det synes jeg faktisk ikke er svært at forstå, at det er sådan nogle rammevilkår, man er nødt til at kigge på for at lave om. Men det har nogle ubehagelige sideeffekter, i hvert fald for nogen, fordi det betyder, at nogle mennesker kan risikere at blive meget, meget velhavende, og det er der nogen, der ikke kan lide. Og al respekt for det arbejde, der gøres, men så er det jo så, at man prøver at opfinde statslige løsninger, der kan erstatte den grundlæggende mekanik, og det kan afbøde noget af det, men det kan ikke det, som amerikanerne vil kunne konstant. Nemlig belønne dem, som tager de store risici, og som har de gode idéer. Og det bliver vi nødt til at have en overbygningssvar på, bortset fra statslige garantier. Det er jeg helt enig i. Det er vi simpelthen nødt til. Og det er en dialog, vi må have. Jeg antager det indtil videre af manglende modenhed. Fordi vi er i tankesættet bagefter, hvad der er foregået i Amerika. Jeg tror altså godt, man kan have de europæiske samfund, samtidig med, at man giver noget af det her fri. Det tror jeg. Jamen, meget enig. Altså, vi skal fejre de succeser, der kommer, og det gør, at der bliver skabt en masse værdi, og der bliver skabt nogle gode virksomheder, og forhåbentlig bliver der skabt nogle folk, som har tjent penge, men også som så kan sætte nye ting i gang. Ja. Sådan fungerer det jo alle steder. Man skal i hvert fald turde stille spørgsmålet, og det synes jeg er fair nok. Kan det virkelig passe, at europæerne er dårligere til at få idéer, end amerikanerne er, hvis vi nu tager amerikanerne? Og det kan det ikke. Det er der simpelthen ikke noget, der tyder på. Nej, og faktisk er der noget, der tyder på det modsatte. Det modsatte, ja. Altså, vi har en meget stærk vidensbase på vores universiteter, som kun er blevet stærkere, også relativt til 2008, som du nævnte, kun er blevet stærkere. Så det tror jeg efterhånden måske ikke nødvendigvis på den amerikanske side, men det er der bred enighed om, at det ikke der problemet ligger. Man kan så sige, er der noget, der tyder på, at risikovilligheden og hele den her tilgang, at den er anderledes på den europæiske side relativt til over Atlanten. Der er vi nok, som Søren siger,
stadigvæk umodne, og der er behov for, at vi får ikke kun bygget kapitalinfrastruktur, men i det hele taget sådan partnerinfrastruktur og teknologisk infrastruktur rundt omkring vores økosystem. Det er det, amerikanerne har gjort. Det vi nogle gange glemmer, og nu er det jo ikke kun amerikanerne, vi er i konkurrence med her. Der er i høj grad også kineserne at forholde sig til. Men noget af det, amerikanerne har været rigtig dygtige til, det er jo at bygge oven på en forsvarsindustriel kompleks. Og det betyder, at meget af det her er jo født ud af nationale prioriteter, og så har de bygget viden og kompetencer og hele den her entreprenante spirit på toppen. Og nu er vi jo i en situation, hvor der bliver investeret massivt ind i et forsvarsindustrielt kompleks, også på vores side af Atlanten. Det kunne være, at man skulle benytte lejligheden til at gøre det samme, som de har gjort på den amerikanske side. Altså Michael Dell, skaberen af Dell Computers, han sagde, det var ikke fordi, det var ikke Reagan, der ligesom skabte det økonomiske boom, men det han gjorde, det var, at han gjorde entreprenøren til en helt. Og kombinationen af det, der skete i Silicon Valley, med de forsvarsinvesteringer, som kom, kastede netop en utrolig udvikling herunder internettet, plus alt det løse af sig, som jeg tror stadig ikke, vi har forstået de kræfter, der blev sluppet løs. Og du fik det indre marked i Europa, du fik North American Free Trade Association. Det må man jo næsten ikke sige nu om dagen, men det kom jo. Og de kræfter der har været så enorme, og der har man fra amerikansk side jo reelt lavet et kæmpestort marked, hvor vi i Europa stadig halter efter. Noget af det, som er sindssygt vigtigt omkring strukturerne, det er, at vi også får et indre marked på kapitalsiden, og der er vi langt fra endnu. Og det går enormt langsomt, og om ikke andet, så må man jo så tage fat på at gøre noget i Norden, som måske kan modsvare det. Ikke? Ja. Altså jeg vil lige at gribe fat i, selvfølgelig er kapitalstrukturerne vigtige, men der er også det at betale for innovation er vigtigt. Altså er man villig til at betale de priser, det koster, så der kommer et marked for innovative produkter. Et rigtig godt eksempel fra min verden, det er jo antibiotika, hvor alle folk kender folk, mange kender folk, der er blevet inficeret af multiresistente bakterier, og det er et kæmpe problem, og det er et stigende problem, og der er store forudsigelser for, hvor mange mennesker, der kommer til at dø på baggrund af helt almindelige bakterieinfektioner. Men man betaler lave priser for de her antibiotika, og man bruger dem kun meget sjældent. Så det betyder, at fra investorer og fra lægemiddeludviklingsselskaber, så er det ikke attraktivt at investere ind i udviklingen af nye, så derfor så får vi ikke nogen nye. Og det er det man kan sige, et dårligt eksempel på, hvad der sker, når man ikke betaler for innovation. Og der er forskellige filantropiske tiltag til at gøre noget ved det, men de forbliver filantropiske indtil at healthcare-systemet eller samfundet begynder at betale for innovation. Og det synes jeg også, man kan... før det sker, ikke? Ja, og det kan man så se, hvis ikke man har en forsvarsindustri, hvis ikke man betaler hvis ikke man opruster, så har man ikke nogen forsvarsindustri, og hvis ikke man betaler for compute power, så ligger den i USA i stedet for. Og så må man jo så sige, at en af de politiske systemer, der faktisk har været, i hvert fald i Nordeuropa, det har jo været opsparingen af kapital fra ganske almindelige lønmodtagere, som er blevet baseret i store pensionsfonde. Og det er jo bare paradoksalt, at de selvsamme lønmodtagers penge så selvfølgelig går hen, hvor det bedst kan betale sig, men det er så ikke her. Og man skulle jo tro, at man på det grundlag kunne skabe en forståelse for, at man skal skabe nogle rammer, så det her virkelig kan lade sig gøre, men det kan det ikke. Der er for meget bøvl for pensionskasserne i det. Eksponeringen er vanskelig. Men apropos det, vi startede med at tale om, de føler jo også et pres. De har bare ikke fundet måden at gøre det på endnu. Og det er blandt andet noget af det, vi i Aktive Ejere vil prøve at se, om vi kan hjælpe med. Og når du siger for meget bøvl for pensionskasserne, hvad ligger der i det? Hvad er det for en bøvl? Jamen, der er jo en del bøvl. Altså, for det første, så kan vi jo ikke komme udenom, at vi må sikre et rimeligt afkast stillet i forhold til risikoen. Altså, det må vi gøre. Og de må have politisk rykning til også at løbe den risiko. Og så er der jo det her med, at når andendammen går amok, altså lad os bare tage Northvolt som eksempel, de får jo 20 gange mere ballade for Northvolt, end de får for en eller anden amerikansk virksomhed, der går ned. Fordi det er langt væk.
Og derved bliver vi vores egen værste fjende. Nu skal jeg ikke også sidde og snakke om min medieansvarsudvalg, jeg har været formand for, men der er noget med vores mediebillede, som gør det vanskeligt. Så der er en række faktorer, vi er simpelthen nødt til at få på bordet, og så sige, hvad gør vi ved den ramsætning? Men altså, det starter jo altså også med afkast, og jeg er lidt træt af, at vi hele tiden undviger den diskussion herhjemme. Det gør det jo. Ja, og selvfølgelig gør det det. Ja. Og det var bare en kommentar til det med medierne, og tilbage til det der med, forstår vi i virkeligheden på vores side af Atlanten, hvad venture handler om? Vi 4 sidder her og har arbejdet med venturemodellen i mange år, så vi er velbevandrede, håber jeg, også fra min egen stol i, at det her handler om at investere præcis, og investere massivt ind for på sigt, og se en stor upside. Og så er det da besynderligt at se artikler i velrenommerede danske og europæiske erhvervsmedier, hvor man stadig siger, ja, nu laver det der selskab igen 12 millioner i underskud, hvor man tænker, altså, har du... Forstår de ikke modellen? Det er jo modellen for pokker. Ja. Ikke? Så ja, selvfølgelig skal vi have de gode eksempler. Og det betyder jo noget rigtig negativt for den del af markedets lyst til at investere, når der bliver tabt 100 milliarder. Altså 100 milliarder sætter et aftryk, og så sætter det et endnu større negativt aftryk, når selskabet ligger i vores baghave. Ikke? Så vi har brug for de der gode eksempler. Vi har brug for at vise det, de har vist i USA, nemlig at The Magnificent Seven var jo engang små selskaber, som bygger på IP, som bygger på innovation. Så det kan godt lade sig gøre. Og størstedelen af den globale kapital er i de selskaber i dag. Det er det, vi har brug for at vise, også kan lade sig gøre her. Og det jeg er helt sikker på, at det kan lade sig gøre. Men det er klart, at vi er også nødt til at kunne dokumentere de gode eksempler. Et godt eksempel på noget, som er skabt, blandt andet med de mennesker, der sidder her, det er, at vi for ikke så længe siden lancerede en kvantefond, verdens største investeringsfond, dedikeret til kvanteteknologi, født ud af et initiativ fra EIFO og Novo med regeringen i ryggen. 1 milliard danske kroner er gået til fonden. Der skal rejses yderligere penge. Hvis vi tager den konkrete case, hvorfor er det så, at EIFO og Novo går sammen om at sige, at vi skal have verdens største dedikerede kvantefond i Danmark? Jamen, det er fordi muligheden er stor. Når du skal bygge nye spændende virksomheder, så kræver det jo, at der er en idébase, som man kan bygge på. Og den har vi netop i vores region helt tilbage fra kvantemekanikkens opståen med Niels Bohr og så videre. Så er der en kæmpe vidensbase, som er med til at informere de her virksomheder. Potentielle virksomheder, som skal ud over rampen. Og netop med det, vi har siddet og talt om her, så kommer de ikke afsted og vokser så store uden kapital. Og det er i virkeligheden baggrunden for, at Novo og EIFO gik sammen om at bygge sådan et meget, meget ambitiøst initiativ op. Ja, og hvis jeg må prøve at svinge endnu mere med armene, og måske prøve at se det i en bredere kontekst. Dels handler det om at prøve at sige, hvor har vi områder, hvor vi føler, vi kan stå på skuldrene af eksisterende viden, af en eksisterende styrkeposition. Og det mener vi har på kvanteområdet. Som Søren siger, der er vidensmæssigt akkumuleret en global førerposition her. Og vi ser faktisk et inflow af prominente mennesker til Danmark på kvanteområdet. Og der er vi jo begunstiget af at have, nu kalder jeg lige Novo-familien her, ikke? Altså både Novo Nordisk-fonden og Novo Holdings, som har været tidligt meget fremsynet på det her område og sagt, det her kommer vi til at prioritere. Det her udvikler vi en strategi for, som vi fra EIFO's side kunne lægge os i slipstrømmen af. Og der var meget hurtigt alignment i det, vi gerne vil opnå. Og man kan sige, dels er der i 55 North, altså Kvantefondens navn her, et forsøg på at skabe en kapitalinfrastruktur. Men rundt om
55 North har vi samtidig med det også investeret i Q-North, som er en teknologisk infrastruktur, altså en reel kvantecomputer, som kommer i drift hen mod slutningen af næste år. Og vi har bygget igennem det samarbejde med Novo-familien, hvad kan man sige, rammerne for potentielt at kunne skabe et, lad os bare kalde det et dansk kvanteeventyr. Et kvantespring. Ja, præcis. Ikke? Og det vilde er, og tør vi nu begynde at prøve at formulere og sige, jamen kunne man forestille sig, at Danmark på kvanteområdet bliver sådan en blanding af Nvidia og TSMC. Kunne man forestille sig det? Ja, det tror jeg, man skal prøve at forestille sig. Lykkes vi med det? Jamen, altså, vi er i konkurrence med alle mulige rundt omkring i verden. Men her har vi nogle af de bærende forudsætninger. Vi har en begyndende kapitalinfrastruktur. Vi har klart en partnerinfrastruktur. Altså nogle meget væsentlige spillere, som ved det her. Og vi har igen med en QCP, som Novo Nordisk Fond står bag, og med Q-North, så har vi også understøttende teknisk infrastruktur til at få det her til at lykkes. Så kunne man forestille sig, at Danmark bliver leverandør af kernekomponenter til fremtidens compute? Ja, det tror jeg godt, man kan forestille sig. Så altså, man skal prøve at se 55 North også som et kapitalelement i den der ret vilde ambition. Og du har jo også din forsvarspolitiske dimension i den sammenhæng med trådene til NATO og det der, ikke? Absolut. Men altså det, der jo så bliver spændende, det er, om man oven på det så vil skabe de kapitalrammer, der gør, at så bliver det der også selv, når det bliver udviklet. Ikke? Ja, godt spørgsmål. Og fordi jeg kan jo bekræfte, nu var du så venlig at nævne minister, men altså, jeg har jo faktisk også været forskningsminister med mange besøg på Niels Bohr Instituttet, og også Microsoft i Lyngby, og alt det der, som foregår. Og det kræver nemlig rigtig, rigtig mange dygtige forskere. Det kræver, at folk kommer hertil. Det gør de indtil videre. Men bliver man ved med det? Vil de kapitalgrundlag, som de her mennesker opererer på, vil det vedblive med at være attraktivt? Novo har jo bidraget meget stærkt til det. Det gør I selvfølgelig også. Men kan man altså, der bliver brug for mere. Det er jo helt stensikkert, der gør. Det er kun en start. Men ikke kun, fordi det er jo en meget vigtig, det er en enormt vigtig start. Det er rigtigt. Men altså, det bliver meget, meget vigtigt med den politiske rammesætning her. Og jeg synes også, det er vigtigt at sige, at det ikke kun, det er et super udgangspunkt, vi har i Danmark, men det er jo ikke nok bare at være i Danmark. Det bliver nødt til at være en international indsats, som i minimum dækker hele Europa. For ellers så bliver vi subscale i forhold til hvad der foregår ude i verden. Ja. Det er også derfor, når du hører os tale om suverænitet, så er Danmark jo i, jeg vil sige, sådan et dilemma, ikke? Altså på den ene side, så er vi med vores størrelse, også på befolkningen, sådan en lille størrelse, som jo i rigtig mange år har været i toppen af konkurrenceevne-skalaerne. Og på den anden side, så ved vi jo godt, at vi kan ikke alting selv. Altså det er umuligt med den størrelse, vi har. Så vi skal ud og finde de rigtige, og nu jeg tillader mig at bruge igen et gammeldags udtryk som allierede. Altså, hvem er vores moderne allierede, og hvem er vores allierede i fremtiden, for at sikre, at vi bygger de her løsninger, at vi innoverer sammen med nogen. Og det lyder lettere, end det i virkeligheden er, fordi der kommer lynhurtigt andre nationale interesser i spil, ikke? Og hvor langt vil vi ligesom gå? Nu har vi bygget Kvantefonden med afsæt i Danmark, og Owen og hele teamet er flyttet hertil. Det er jo fantastisk. Men som Søren siger, vi skal kunne hæve blikket, og vi skal minde hinanden om, at meget af den her værdi, som vil blive bygget inden for 55 North området, jamen det bliver bygget uden for Danmark. Altså, det er godt for alle. Altså, præcis. Det følger jo de fineste forskningstraditioner, og hele sådan Niels Bohr-traditionen og så videre, ikke? Men det, der jo bare er problemet med nogle af de her ting, det er, at de rydder bordet. Altså kvanteteknologien, må man forvente, kommer til at rydde bordet. Det er jo også det, der er interessant i forhold til kunstig intelligens. Kommer det til at rydde bordet? Altså dem, der først har det, hvad kan det bruges til? Og det er derfor, det er så, nu bander jeg så, fandens vigtigt
Og det er derfor, vi skal være glade for, at der er nogen, der vælger at investere også massivt i det, fordi ellers så stiller det os i en samfundsmæssig fuldstændig anderledes situation. Hvorfor er det, at Novo ikke bare laver de direkte investeringer ned i de her kvantevirksomheder? Det kunne også være EIFO. Hvorfor skal det ske gennem et kapitalfondsinitiativ? For det første så laver vi også direkte investeringer, men fokuserer det på områder, hvor vi synes, vi har en kompetence selv, netop hvordan kan de her teknologier anvendes inden for life science, hvor vi har en lang historik og dyb kompetence. Men netop det at skabe diversitet i funding-mulighederne for selskaberne, og tiltrække de kompetencer, der skal til for at bygge hardware til en computer, og den infrastruktur, og det bliver meget teknisk, men connects og så videre. Der har vi ikke kompetencerne, da vi gik ud og kiggede i Danmark, og så var det fantastisk, at vi kunne finde så godt et team med Owen og hans partnergruppe, som vi på grund af ambitionsniveauet, vil jeg tillade mig at sige, kunne trække til Danmark og få 55 North afsted. Så vi får meget mere gang, eller vi accelererer mere ved at gøre det gennem partnerskaber, end at gøre det hele selv. Jeg tror, man skal høre meget, meget nøje efter, hvad der bliver sagt her, fordi der er både en folkelig og måske også politisk miskonception. Hvis jeg skal forklare det meget basalt, så er penge ved siden af det, penge er, så er det også en vare. Det er en commodity. Og bag det faktum, der lurer der det, at der faktisk er nogen, der er rigtig dygtige til at håndtere penge. Altså, der findes faktisk nogle rigtig dygtige mennesker, som kan håndtere den vare, der hedder penge. Og der er ovenikøbet oven på dem, som er rigtig dygtige til at håndtere penge, så findes der nogen, som er specialiseret i at bruge penge på nogle bestemte ting. Og det er det, der skaber tryghed for sådan nogle investorer, som vi taler om her. Der er faktisk specialister. Og det er jo morsomt, når man kan læse. Nu har man igen sat en eller anden abe, en fysisk abe, til at sidde og taste ind på indekset på Wall Street, og så vinder aben over aktie, og så synes alle, hvor er det sjovt. Men det, man er nødt til at forstå, det er, der er et marked. Penge er en vare. Der er rigtig, rigtig dygtige mennesker, som beskæftiger sig med det her 24/7. Og netop når det kommer til den her form for investeringer, så skal man betrygges i, at de mennesker, der bare tager det ansvar, de ved faktisk, hvad de taler om. Og det gør man ikke altid selv, og slet ikke, når det er så specialiseret som det, vi taler om her, nemlig kvante. Og så vil jeg sige, vi skal huske på i Danmark, hvor begunstiget vi er af at have en tæt partner som hele Novo-familien. Ja. Der er ikke ret mange andre, der nyder godt af både at have den ekspertise og de ekstremt mange aktiviteter, som understøtter innovationen i Danmark, og så samtidig en kapitalmuskel, som man har været villig til fra jeres side at sætte i spil herhjemme. Og det skal vi virkelig, hvad kan man sige, nyde godt af. Men vi bliver jo også enige om her, at der er noget med nogle rammevilkår. Der er heldigvis Novo, som er rigtig gode til det her, men vi kunne da godt tænke os flere, der lænede sig ind. Vi taler også om pensionskasserne, som jo for så vidt er noget for sig, men i hvert fald flere private aktører, der vil læne sig ind i det. Hvad er det, der skal til? Altså, er det noget regulatorisk? Er det politisk? Kulturelt? Hvad er det, der skal til, for at vi får flere med? Ja, jeg ved ikke om, man kan i hvert fald starte på det, jeg tror det er lidt af det hele, eller det er meget af det hele måske. Altså det er både rammevilkår for kapital, og det er på det regulatoriske niveau, og det er mere ens regler over hele Europa, så vi har et stort marked. Ja. Jeg ved ikke, om du har mere. Ja. Jamen, det er jeg helt enig i. Altså, som minimum en nordisk kapitalstruktur, hvor reglerne er ens, det kunne man virkelig godt tænke sig. Altså lad os få de svenske børsregler og sådan noget. Ikke? Altså den slags ting. Og alene det vil betyde en revolution i Danmark. Men en positiv revolution. Og forhåbentligvis med årene, og det går langsommere, end jeg ønsker, men det kommer, det bliver, at du får et fælles europæisk kapitalmarked. Et reelt fælles europæisk kapitalmarked. Altså nu snakker vi meget om, at vi skal investere massivt i forsvar, men problemet er jo bagved, at vi vil jo ikke have, at det skal ske på bekostning af vores levevilkår.
Og hvis ikke det skal ske på vores bekostning af vores levevilkår, så skal vi have vækst. Og den eneste måde at få vækst på, det er at skabe ordentlige kapitalrammer, for ellers har du ingen vækst. Det er så basalt af det. Så når du spørger om det, så er det skala, fordi Danmark kan ikke selv. Norden kan knap selv, men det er dog bedre. Allerhelst Europa, fælles kapitalvilkår, som belønner dem, der tager en risiko. Og selvfølgelig jo større risiko, jo højere belønning. Og at man ikke skal sidde og tænke i struktur eller 27 eller 28 eller sådan noget, men at man faktisk har et reelt marked. Hvis man fik det, så ville det meget, meget være vundet. Men også på produktgodkendelse regulatorisk. Ja. Måde, ikke? Altså, der er vi meget konservative. Patenter fik vi dog, ikke? Men ja. Meget konservative i Europa. Altså for eksempel med lægemidler, så vil man på sjældne sygdomme har man lang patentbeskyttelse, fordi det er små. Der er mange få patienter, og produkterne bliver ganske dyre. Men i stedet for at øge den beskyttelse, for at øge incitamentet, så laver man den mindre i Europa. Og det gør jo ikke, at de virksomheder, som laver lægemidler til sjældne sygdomme, de starter jo ikke med at kommercialisere deres produkter i Europa. De starter i USA, fordi der er beskyttelsen længere og priserne højere. Altså, jeg er måske sådan forsigtig optimist her, med hensyn til at få institutionel kapital til at melde sig mere ind. Og det baserer jeg på, at vi nu tilbage til kvanteområdet ser nogle af pensionskasserne rent faktisk gå ind og tage direkte position i nogle af selskaberne. 2 af dem, som er et af dem, hvor I er med, og begge selskaber, hvor vi selv er med i både Atom og Sparrow. Så det er da en start. Relativt store positioner. Og det er det, der skal til. Altså alle pensionskasser, vi taler med, de taler jo også om omkostninger relativt til den investerede krone, og det er jo en helt fair indvending at have, og det er jo også tilbage til det regulatoriske paradigme for dem væsentligt at kunne vise lave omkostninger. Så jeg tror, sådan vejen ind er gennem det direkte. Så tror jeg, at vi kommer til at se institutionel deltagelse i opbygning af forsvarsfonde. Og det kunne jo så måske være vejen frem og vise de øvrige pensionskasser herhjemme, det er stadig små 5.000 milliarder, så der er jo noget at tage af. Det kunne være vejen frem til at vise dem, at her kan man faktisk godt tjene penge. Jeg tror, at forsvarsinnovation, og her er modsætningen til sådan almen forsvarsindustri eller forsvarsindkøb generelt, men nu taler vi forsvarsinnovation, altså forsvarsventurefonde, at det er en god forretning. Det tror jeg, vi kan vise, og hvis vi nu kan vise det tilbage til at vise afkastet også, jamen så kunne man forestille sig, at så gør det lettere at overbevise den institutionelle del af markedet om, at venture er faktisk et godt sted at være. Vi havde i forbindelse med Tech Barbecue, havde vi professor Tipi heroppe, altså den franske professor, som har givet anledning til den her Tibi-model, som handler om hvad? Ja, når det kommer til stykket, så handler det nok om, at den franske præsident lænede sig ind over nogen og sagde, nu skal I investere. Det har Bødskov jo forsøgt sig lidt med i Danmark. Det var der ikke, de blev ikke glade for det i pensionskasserne, lad os sige det på den måde. Nå, men det han i virkeligheden sagde, synes jeg, som var i kernen, det var, han sagde, at dem, der ikke havde investeret i ventureteknologi de sidste 20-30 år, prøv lige at se på, hvad de er gået glip af. Fordi hele den økonomiske eksplosion de sidste 20-30 år er sket via venture i teknologi. Det er den. Så man er gået glip i virkeligheden, at hvis man nu havde sat 2% af til en konsekvent investering i det her, så havde man haft en kæmpe gevinst. Altså han anså det virkelig mere som sådan en slags forsikrings, altså en slags placering, en risikoplacering. Ikke? Det var egentlig meget sjovt. Ja. En allokering af kapital i et meget attraktivt ja, så rammer du forkert nogle gange, ja. men når du rammer rigtigt, så rammer du rigtigt. Ja, og det her med, når du rammer forkert nogle gange rammer du rigtigt. Måske vi lige skal gå tilbage til modellen i virkeligheden. Altså, du var lidt inde på det, Erik. Det er måske ikke alle, der egentlig forstår modellen. Nå, men der er der jo en pointe i, og man kan jo sige, at den grundlæggende venture-model, den er jo bygget op omkring, at du har nogle vinder i din portefølje. De vinder, de bliver til gengæld så meget store vindere,
10x, 20x det, du har investeret. Og så har du en meget stor andel af din samlede portefølje, som ikke bliver til noget. Ja. Og som du afskriver. Det er grundlæggende venturemodellen. Og så kan du sige, efterhånden som vi taler mere moden venture, altså growth, eller helt op i private equity, så bliver det samlede risikobillede, det bliver bedre balanceret. Men grundlæggende handler venture om, at du skal kunne holde til at forstå, at størstedelen af din portefølje, den bliver ikke til noget. Og at du skal kunne kultivere dine vinder. Og den har jo vist sig foldet ud med stor succes gang på gang. Og det er det, vi skal formå også at demonstrere i Europa. Ja, fordi der har jo været en modenhedsperiode, kan man sige, ikke? Ja. Hvor det ikke gik så godt. Men de sidste estimater for Invest Europe, de har sådan set vist, at den europæiske ventureindustri går bedre end den amerikanske. Og det er så de nyere tal. Altså ikke de første, men nu. Og det er da lidt ærgerligt bare at smide det ud. Ja, men der er to aspekter i det. Ikke? Der er den her portefølje betragtning, som du kommer med, Erik. Der er nogle vinder, og der er nogle tabere. Men man skal også have penge nok, eller kapital nok, til at supportere vinderne, så de bliver rigtig store hurtigt. Og det er en af de ting, jeg synes, vi mangler både i Danmark og generelt i Europa. Det er, at kapitalbehovet for succesfulde virksomheder bliver bare større og større. Og hvis ikke man har den kapital, så søger virksomheden derhen, hvor kapitalen er, og det var der, vi startede. Så går de til USA eller andre steder. Det følger jo af de der 70% af udvikling af de idéer. Ikke? Og man kan ikke leve afkast undervejs. Der er ikke noget. Og det er vel af samme grund, Erik, at I arbejder på en growth-fond, som det hedder i vores verden. Altså vel en fond, som skal kunne løfte på europæisk jord de her virksomheder, som har brug for den her sene kapital. Hvordan går det? Ja, nu bliver jeg glad for, at du siger, at I arbejder på. Det vil jeg gerne tage meget af æren for, men sandheden er, at det er jo sådan set et initiativ. Altså, lad os lige starte med ambitionen, så kommer jeg tilbage til progressionen om lidt. Ambitionen er klar, ikke? Altså, og vi kan jo bare tage, hvad der skete i 2025 med de største kapitalrunder, der skal gennemføres i Europa. Jamen, i alle undtagen en, der er amerikanerne kommet sejlende og har samlet selskaberne op og er i gang med at sejle dem tilbage til den amerikanske side af Atlanten. End of story. Det er det, der er sket. Og det vil sige, at der er bred enighed om i den europæiske kreds at sige, det er vi simpelthen nødt til at gøre noget ved. Altså, når vi nu endelig er lykkedes med at udvikle selskaberne til et vist niveau, så de skal ud og rejse 1 milliard eller 1,5 milliard danske, så skulle vi gerne kunne stå der med den nødvendige kapital. Alle, vi taler med, er enige om det. Og EU-kommissionen havde faktisk et initiativ for en halvandet år siden, som så er blevet modnet i perioden, og hvor, og det synes jeg er reelt at sige, hvor de så i tæt samarbejde faktisk igen med de gode mennesker ude hos Søren i Novo-familien, så har fået det poleret til og fået samlet en kreds af investorer fra Danmark i samarbejde med Novo, spanske investorer, en enkelt østeuropæisk, en enkelt svensk osv. i et kernekonsortium med det formål at se, om man kan stable en fond sammen, der i first close, altså i første sammenhæng, kan man sige, første rul, kan rejses der mellem 3,5 og 5 milliarder euro. Så har du en relativt robust fondstruktur, som vil være i stand til at kunne samle de her virksomheder op og tage dem til næste niveau. Så det er ambitionen. Og jeg må sige, at der skal det der politiske initiativ til. Det har været åbenlyst, ellers så lykkes det ikke. Og det, jeg tror, der er afgørende for, om det så lykkes at få den sat i søen, er, om kommissionen også forstår, og det siger det, og det tror jeg faktisk, de gør, at initiativretten har været deres, men udførelsen bliver privat og kommerciel. Det var en god idé. Fordi det siger vi alle sammen til dem, og det siger de sådan set selv.
at vi skal have nogle, tilbage til Sørens pointe før, vi skal have nogle kompetente folk til at drive en relativt stor struktur. Ikke? Altså 5 milliarder euro er mange penge. Jamen, der er der absolut gode takter. Måske den kommentar, at hvis man kigger på startups og venture-selskaber og nu scale-ups, så dækker vi i hvert fald startup og scale-up-miljøet, men vi mangler stadigvæk mere kraft, saft og kraft til det, der skal bringe de små virksomheder hen til de kæmpe store virksomheder. Ikke? Så vi er ikke færdige med det arbejde, der ligger allerede, men det er helt transformerende i forhold til, hvordan det så ud for 5 år siden. Altså, så længe Klarna vælger at tage til New York, i stedet for at blive børsnoteret på en stor europæisk børs, så det vidner jo bare om, at vi har ikke løst opgaven. Og så synes jeg, du peger på noget, og lad mig understrege, jeg har ikke svaret på det der, men du peger på noget, som også er rigtigt. Altså igen, hvis tilbage til værdikæden. Altså ultimativt, så skal de her selskaber, som nu er i gang med at rejse, du nævnte FlatPay før, ikke? Og der er en række andre, både det danske og det europæiske økosystem, som er på det niveau, eller er ved at nærme sig. Ultimativt, så skal de jo enten børsnoteres, eller noget andet. Eller og det er klart, at hvis ikke vi har et børssystem i vores del af verden, til at understøtte den sidste del af den rejse. Jamen, hvad sker der så? Ja, så har vi fået bragt dem videre, og så ender de alligevel på Nasdaq i New York. Ikke? Så igen, det har jeg ikke svaret på, men vi skal til at stille de der spørgsmål. Men der er det jo endelig det, at der kan man jo, altså det gode ved det her, ikke, det er jo, at man kan jo diskutere proces lige så tosset man vil. Det er jo også derfor, I kan leve af det, I lever af. Det er, på et eller andet tidspunkt, så må jeg jo sige, ja, det er udmærket med proces, men det er jo resultaterne, vi skal måles på. Altså her er det faktisk modsat universitetsstudierne. Her er det sgu resultatet, der tæller. Og hvis ikke det virker, så må vi finde på noget andet. Ja. Og selv det bedste europæiske børsmarked kunne ikke levere det, der skulle leveres i den her sammenhæng. Og det bliver man simpelthen nødt til at tage. Jeg har ikke tal på, i hvor mange år vi i Danmark, altså Københavns Fondsbørs, come on. Altså jeg har ikke tal på, i hvor mange år vi har diskuteret det der ud, og der sker ikke noget. Ja. Jeg tror, man skal tænke på, man skal tænke mindre regionalt i Europa. For man bliver nødt til at kigge på det som en helhed. Ja. Og hvor om Klarna bliver noteret i det ene eller det andet europæiske land, det er sådan set lige meget, bare det bliver noteret. Ikke? Ja. Og fordi det gavner alle. Ja. Men altså, det er jo det samme. Mindre regionalt ting. Du ved, det er jo det samme på hele kæden, forsvarsindustri, whatever, og derfor er der jo bare en kæmpe konsolidering, som kommer til at skulle ske. Ja. Men den vil skabe endnu mere velstand. Og er vi et sted i tiden, også rent geopolitisk, hvor vi har et Europe First mindset i højere grad end måske tidligere? I think we are more in, should Europe exist or not? Altså, fordi Europa findes jo ikke. Altså, jeg ved godt, det er en program, men det er fordi, Lykke Friis og jeg er lige kommet med en bog, der hedder Europas Team. Jamen, det betyder, at Europa er jo bare et handelssamarbejde indtil videre, som er genereret op omkring det indre marked. Og tro mig, det er ikke nogen lille ting for at være Europa. Det er faktisk en kæmpe stor ting. Men det, vi går ind i nu, det Giuliano da Empoli kalder rovdyrenes tid, det er jo, at hvis vores civilisatoriske bidrag skal bestå, så skal der også opbygges en politisk og egentlig kapitalbaseret struktur omkring det, der gør, at vi kan levere på den anden side af de ting. Ja, man kan også sige det på en anden måde. Det viser sig nu, at Europa har interesser. Vi er blevet advaret rigtig lang tid om det. Vi er blevet advaret med Syrien, og med Krim, og med Ukraine, allerede med Jugoslavien, men vi kunne jo ikke noget. Og det, der nu sker, det er, at vi skal kunne noget. Og det starter med kapital. Det starter ikke med alt det andet. Og det er der en vis modstand mod at acceptere, tror jeg. Fordi det er svært. Altså det betyder jo alt muligt for bankstruktur, og altså det betyder jo helt ud i den lille landsby, der betyder det her noget, at man laver det om. Jeg synes ikke, man skal kigge på kapital som noget odiøst. Nej, det er virkeligheden. Ja, præcis. Det er den energi og den saft og kraft, som skal til for, at innovation og virksomheder kan blive til produkter, som kommer os alle sammen til gavn. Både på velstand, men også på sikkerhed og andre strategiske... Du kan ikke alt det der uden kapital. Nej.
Ja, og det store spørgsmål bliver så, fordi at det her er godt nok svært. Det er faktisk noget af det, jeg synes, jeg går og tænker allermest over. Hvordan vi navigerer i den her nye verden, som er et år gammel. Læs Lykke Friise, min bog. Ja, det glæder mig til. Men det er bare for at sige, Søren var inde på det tidligere, at der er sådan set masser af kapital til rådighed. Men i sidste ende er der opbakning, bred europæisk opbakning til at samle den og se ud over de nationale næsetipper. Ja. Det synes jeg stadigvæk er et åbent spørgsmål. Det er et meget åbent spørgsmål. Så det er det ene, som er meget vanskeligt at finde ud af. Det andet, den anden elefant, som også står inde i det her rum, er jo, hvordan forholder vi os til den afhængighed, som er virkelighed lige nu. Altså, vi er afhængige af amerikanerne, whether we like it or not. Og igen, altså jeg har boet i USA af flere omgange. Jeg er pjattet med det land. Men der er sket noget på et år, som har gjort, at selv jeg sidder i forskellige sammenhænge og tænker, altså skal vi lige have amerikanerne med her? Samtidig med, at det er jo vores primære alliancepartner i NATO. Altså, det er vores primære sikkerhedspartner. End of story. Det er den primære producent af innovation, det er den primære producent af kerneteknologi i dag, som understøtter al digital udvikling. End of story. Og så kan vi godt lege, at vi skal også prøve, at det kan jo være, at vi ikke kan stole på dem og sådan noget. And then what? Ikke? Så igen, det er mere en polemisk opgørelse, det her. Fordi jeg ved i virkeligheden ikke rigtigt, hvordan vi skal gøre andet end at være meget opmærksomme på, at vi får balancerne rigtige, og at vi lige så stille og roligt, for det tror jeg måske er vejen frem, begynder at bygge det, jeg kalder en teknologisk suverænitet, som er vores egen. Og hvor vi godt tør sige, også til amerikanerne, det har vi brug for. Det har sådan set ikke, det har ikke noget at gøre med jer, men det er vigtigt for os at have noget at støtte os til selv. Men det kommer over til, altså det tager mange. Det sker ikke i morgen. Det gør det jo. Men det man kan sige om det, det var derfor jeg sagde, at det med Europa ikke findes, men det skal findes. Det hænger jo alt sammen med interesser. Da amerikanerne pludselig ikke gad at gøre det, de havde sagt, de ville gøre i Syrien, og vi lige fik mange millioner mennesker væltet ind i Europa, hvilket var den første sted. Det var før corona, det var før alt det andet. Og jeg kan bevidne, at det europæiske samarbejde var ved at brase sammen. Der stod det jo meget, meget klart, at vi skal kunne noget selv, fordi vi kan ikke vente på, at andre måske kommer og hjælper os. Vi skal kunne agere. Og forudsætningen for at kunne agere, det er, at du har kapital, der kan skabe de virksomheder, de rammer, den teknologi, som gør, at vi faktisk kan selv. Og det er der, vi er. Det er der, vi er. Og derfor må resultatet bære processen. Og den første del af processen, det må nemlig være, det her, det lyder jo enormt, men altså slip kapitalen fri i Europa. Men er den gode nyhed ikke, at når i hvert fald, jeg har ikke været politisk engageret som sådan, men... det lyder spændende. Men når jeg har kastet mig ind i debatterne her, så virker det som om, at beslutningstagere på alle niveauer i alle lande, de forstår godt alvoren af det, I to siger, og de er klar til at gøre noget. Vi skal bare hjælpe dem med at finde ud af præcis, hvordan gør vi det. Men jeg mener, du har fuldstændig ret i, at Europa skabes via kriser. Ja. Det her er en krise, og ud af den krise vil komme Europa til eksistens. Og det tror jeg vil være vores generations flotteste bidrag til at skabe sikkerhed for vores børn og børnebørn. Ja. Amen. Lad os håbe det. Jeg havde lyst til at spørge, hvilket politisk eller regulatorisk greb I vil sætte øverst på ønskelisten, hvis vi skal styrke adgangen til kapital, alt det vi taler om her? Altså jeg ved godt, hvad jeg skal svare. Det er et fælles europæisk kapitalmarked. Det er det aller vigtigste, men det er også det sværeste. Så nu spurgte du om et. Jeg spørger om et. Så jeg siger et europæisk kapitalmarked.
Så vil jeg sige igen på kapitalmobilisering af privat kapital til de her risikovillige tidlige investeringer eller ventureinvesteringer. Det er over privat aktiesparekonto-lignende ting. Det er pensionskasserne, det er de store institutionelle investorer, som skal have bedre rammevilkår. Så vil jeg undgå spørgsmålet. Og i stedet du for... politikken? Det optager mig ikke så meget, det der. Altså, jeg kan sagtens tilslutte mig ideen om, hvad kaldte du det? Fælles europæisk kapitalmarked. Ja, præcis. Det lyder jo besnærende, og det er klart, at uanset hvem man sammenligner sig med, så er det irriterende, at man skal forholde sig til 27 forskellige plus UK paradigmer. Så det er ikke nær sådan. Men det, jeg tror er meget vigtigt, det er tilbage til den her idé om alliancer og i det hele taget at finde de rette allierede og bygge de der partnerskaber. Jeg tror, hele det her relationære arbejde, det kommer vi til at se udfoldet i langt højere grad. Og det prøver vi at forberede, også i mit team og i IFO generelt, alle på, at det skal vi kunne. Ja. Det bliver centralt. Igen, hvis vi skal bygge så kalde det på de helt høje nagler nu en europæisk solidaritet, så skal vi være bedre til at kunne skabe de der alliancer og se, hvordan vi kan kombinere, som vi har gjort igennem, i virkeligheden til begge sørgener her, med vores tætte partnere herhjemme, og det skal vi så overføre til det europæiske. Det tror jeg bliver helt afgørende. Det er enormt vigtigt. Og relationer, det er nemlig ikke noget, man har. Det er noget, man bygger. Præcis. Og det tager tid. Og det har vi måske ikke været så opmærksomme på, som vi kunne have været. Og til det, Novo og IFO kigger særligt på jer her. Det vil sige, vi skal også række, nu går jeg tilbage til Danmark igen, men det er jo også EU, blive ved med at række ud efter flere aktører, forskellige aktører. Store som små, skulle jeg til at sige, fordi kapital findes jo mange steder. Banker, institutionelle investorer, familiekontorer, formuende individer. Er det på den brede palette? Helt sikkert. Man skal samle så mange aktører som muligt, fordi igen, så tror jeg ikke, at en løsning passer ikke til alting. Der skal være mange forskellige løsninger, mange forskellige kapitaladgange. Der er folk, der ved noget om den her område, og ikke noget om det her område, og så skal man sætte alle de kompetencer i spil, så man får mest muligt ud af den risikovillighed, der findes. Ja, det er helt fundamentalt enig i. Jeg vil sige, at vi begynder også at se på individniveau nogen, der kommer tilbage med fyldt rygsæk fra det amerikanske. Altså danske individer, som har været i det europæiske, eller det amerikanske økosystem i mange år. Mange af dem i de store Magnificent Seven, og kommer tilbage og siger, nu melder jeg mig under fanerne. Yeah. Jeg vil faktisk gerne være med til at bygge noget her. Og dem skal vi være hurtige til at favne og få masseret ind i det, vi kan skabe sammen. Så ja, der er rigtig mange om budet. Jeg er jo fuldstændig enig i, altså en statsfond skulle jo gerne have arbejdet frem mod at gøre sig selv overflødig. Jamen, men helt grundlæggende. Og man kan sige, der er jo nogle tidlige aspekter af teknologiudvikling og innovation, hvor markedet er skeptisk, og sikkert også skal være det. Og der er jeg helt sikker på, at man kunne have en berettigelse. Men heldigvis er der jo mange andre end os som statsfond, som byder sig til, også i den del af markedet. Og der er vi heldige i Danmark. Og har vi gavn af også, at der er nogen, der kommer, måske fra USA og andre steder, omkring ude i verden, til Danmark med et mindset, som måske også har lidt mere risikovillighed i sig. Hjælper det til at uddanne, motivere dem, vi har på dansk jord? Ja, det vil jeg synes. Jeg tror ikke, altså på entreprenørsiden synes jeg ikke, at folk mangler risikovillighed. Jeg synes altså, i den tid, jeg har været engageret, så der var den gamle fordom om, at universitetet ville hellere lave forskning, end at lave startups. Men i dag så er alle de dygtige
unge postdocs, de vil gerne have deres egen virksomhed. Og det synes jeg er en kæmpe ændring, jeg har set i den tid, jeg har været med. Det er på 10 år, det der. Det er på 10 år, ja. Det er virkelig en revolution. Det er markant. Og det kan man altså godt være mega stolt af på universiteterne og for dansk erhvervsliv, for det havde ikke været muligt uden det. Nej. Og det er jeg helt enig med. Det skal vi også klappe af. Ja. Jeg vil så sige, jeg sad til en frokost, hvor der var en repræsentant med fra Temasek, som er Singapores tilsvarende Sovereign Wealth Fund, og han sagde til os, det var et helt rum af sådan europæiske VC's primært, og så sagde han, hvorfor er der ikke flere i det her rum, der taler om, hvem det næste $100 milliarder selskab bliver. Og så blev der helt stille i rummet. Mest af alt, fordi vi alle sammen sad lidt og skammede os over, at det der vingeslag, det har vi ikke. Der er vi ikke endnu. Nej. Og det kommer sikkert til at tage yderligere 10 år, før man helt forstår det der, og tør melde sig med det niveau af ambition. Men der skal vi jo hen. Indtil nu har vi haft de der 10 år, og det er sådan set gået nogenlunde, ikke? Men det man jo er, jeg i hvert fald er meget optaget af dem, har vi 10 år? Altså fordi de opfindelser, som ligger derude, de er så monumentale, så man ikke ved, om vi har dem. Og derfor er det her vigtigt. Det er virkelig vigtigt. Ja. Og hvad er det for nogle styrkepositioner, vi har? Vi har talt om kvante. Er der andre, nu taler jeg igen, danske styrkepositioner, som er oplagt at nævne? Ja, vi synes jo i hvert fald fra Novo-gruppens side, vi har life science og lægemiddeludvikling og industriel bioteknologi, som er historiske, kæmpestore styrkepositioner i Danmark. Og det kan du jo også bekræfte, det er jo også 10 år siden, man for alvor tog fat på det med life science, ikke? Sammenlignet sig med Schweiz, landstrategi og sådan noget. Og den er jo gået hjem. Og den er gået hjem. Altså, det hurtige svar på det er, at da jeg startede med at lave investeringer i Novo Seeds, der var vi super glade, når vi rejste $5 millioner. Og her i sidste uge rejste vi lige 157 til millioner euro til et dansk biotekselskab. Det er en kæmpe forandring på 10 år, 15 år. Men det afspejler også den forandring af kapitalen, vi startede med at tale om. Ja. At nu det er idéerne, det gælder, ikke? Ja. Det er meget sjovt. Altså. Ja. Og vi deler det der billede. Altså, og vi deler jo også behovet for den specialisering, ikke? Altså, vi har nogle områder, det var det, jeg talte om tidligere, med de her, hvor vi står på ryggen af altså, hvor vi har en stærk platform og kunne agere ud fra. Og hele life science-området og industriel biotek, kvante, det er sådan en måske en lille håndfuld. Men igen, vi er 6 millioner mennesker. Jeg tror også, vi skal passe på med at gå og håbe på, at det bliver meget mere end en håndfuld. Og det vil da være fantastisk, hvis vi kan være med til at bringe nogle af de her fremtids, altså hvad kan vi kalde dem, transformative fremtidsteknologier helt frem i bussen. Der er udvalgte, hvad kan man sige, subvertikaler på klimaområdet, hvor dansk teknologi også er førende. Der er noget energiteknologi. Præcis. Men ellers... Ja, og så er der jo rederierne. Ja. Og så er der det maritime område, ikke? Altså, vi er jo gamle vikinger. Ja, det er vi. Jeg synes, det er for så vidt opløftende, det vi hører her. Altså, der sker noget. Vi modnes. Vi har et Europa, som det lyder til, forstår vigtigheden, gerne vil. Vi har noget at bygge på. Spørgsmålet er, kan det gå hurtigt nok? Hvordan får vi flere ombord? Hvordan modnes vi? Bliver klogere på det her område? Og ganske enkelt kommer bredere ud. Lige fra investor til startup til det økosystem, der er omkring dem, det community. Vi skal bare se at få det gjort. Vi skal se at få det gjort. Er det vi skal afslutte på? Det er en god afslutning. Det kan vi godt jamme til, kan vi ikke? Ja. Tak fordi I ville deltage. Tak. Denne podcast er produceret af Masanti Andersen, advokatpartnerselskab. Du kan holde dig opdateret på markedstendenser og juridiske nyheder på masantipulse.dk.